Til at lave vores udfoldning af vores 60 graders knækrør, hvor vi skal lave den nederste del. Og den har jo så et skråsnit på 30 grader, da vi har de 2 gange 30 grader, der giver de 60 grader. Det første vi skal finde ud af, det er selvfølgelig diameteren, vi skal have beregnet. Der laver vi en beregning her, selvfølgelig, der hedder diameter gange pi, som er lige med omkredsen. Vi har en diameter på 77. Det ganger vi med pi. Så får vi en omkreds, der hedder 241,9. Det afrunder vi til 242. Så lægger vi vores rundetillæg til. Som er pladetykkelsen gange 3,5. Det her tilfælde er det 0,65, altså sink 12, gange med de 3,5. Det giver 2,28. Så kommer vi frem til vores delemål. Det er det, vi skal bruge til vores 12-deling, så derfor så er det ret vigtigt. Det kommer vi op på. Det giver 244,28. Det afrunder vi til 244. Så mangler vi at lægge vores loddetillæg til. I det her tilfælde der er det 5 mm. Skriver vi ned under her. Så kommer vi frem til vores tilskæringsmål, når vi har det hele med, både rundetillæg og loddetillæg. Mm. Her i midten har jeg lavet en skitse af vores udfoldning. Der kan man se det skrå snit på de 30 grader. Jeg har lavet en markering af, hvor vi har lodningen med en prik i den side, den skal være. Så er der en udfoldning ved siden af her, der er en lille skitse af, hvordan vores selve udfoldning den ser ud i pladen, inden vi runder den. Og tådelingen gør jo, at vi kan se buen heroppe nu her, men så har jeg en idé om, hvor loddetillægget det skal være henne, og hvordan buen den sådan cirka ser ud. Det næste vi skal have beregnet, det er vores B-mål. Det vil sige, at hvis vi tager lige over her, så B-mål går fra C-punktet og op til A-punktet heroppe. Jeg har tegnet det her over i trekanten. Det vil sige, at det skrå stykke her, at vi skal have beregnet, som er B-målet. Der har vi vores formelsamling. Vi kender i det her tilfælde A, som er 77 mm. Det skal vi gange med store B, som vi har her. Den er de 30 grader, som selvfølgelig fremkommer af, når vi har et todelt rør, som skal ende med de 60 grader, at vi får de 30 grader her i den første. Så når vi har de mål, sætter vi dem ind i vores formel. Så får vi B lige med 77, som vi ganger med tangents til 30. Så bruger vi lommeregneren til det. Det giver 44 mm. Det vil sige, at vi fra her til her har 44 mm. Så har vi de beregninger, vi skal bruge til at lave vores udfoldning. Så skal vi have lavet vores tegningshoved hernede også. Det har jeg lavet på forhånd. Det er 100 mm gange 30 mm i højden. Vi deler det ind, sådan så vi går 30 mm ind og resterende 70 her. Så har vi den øverste boks her, vi kan skrive navn i. Og i nummer 2 her kan vi skrive
opgave, og den sidste hernede er til at skrive, hvis der er underviseren, han godkender tegningen. Så har vi hvilket fag det er. Skriver vi den øverste hop, i det her tilfælde er det blik. Hernede der skriver jeg målstoksforhold. I det her tilfælde der tegner vi udfoldning i 1 til 1, det vil sige at vi kan gå ned og lave en kopi af den og føre det over på et stykke zink og arbejde videre med det, så har vi det 1 til 1. Her skriver vi selvfølgelig datoen på. Så er boksen her klar til at arbejde videre med. Det næste jeg vil gøre, det er, at jeg har diameteren. Den sætter jeg af på min passer. Jeg vil sige, at jeg finder radius. Der tager jeg de 77, dividerer med 2, det giver 38,5, så der sætter jeg min passer hernede i bunden i nulpunktet her. Kører den ud, så den passer med 38,5 mm. Så starter jeg hernede i hjørnet, lige sikrer mig, at jeg kan have passeren, den kan nå at komme rundt her. Lægger passeren lidt ned, så er den nemmere at tegne med. Så har jeg min cirkel, som er de 360 grader hele vejen rundt. Så tager jeg min hovedlineal, finder midterpunktet her, låser hovedlinealen, kører midterstregen igennem der. Så finder jeg lige midten igen her. Så skal vi have lavet en 12-deling af vores cirkel med det samme. Det vil sige, at nu har vi delt den op i 4 lige store stykker nu her. Nu tager vi de næste og skal dele dem ind. Det vil sige, at vi skal have delt de 360 grader ind i 12 lige store stykker, og det giver 30 grader til hver. Den nemmeste måde at gøre det på, det er ved at beholde radiusen. Sætter den op i skæringspunkterne her. Mærker af i den side her. Herover. Kører jeg ned i det skæringspunkt her. Og det gør vi hele vejen rundt. Her og her. Så har vi delt det op i 12 lige store stykker, hvor de hver af dem er 30 grader, så derfor kommer vi op på de 360. Så skal jeg have mærket op, hvor jeg vil lave min boks herover, hvor jeg kan lave udfoldningen til den anden side her først. Sørg for at hovedlinjen er låst og finder en bundlinje, der kan gå hele vejen igennem her, så jeg kan lave udfoldningen ligesom på skitsen her til højre for røret. Markere diameteren på røret her. Og man kan godt lige markere midten også, den kommer man til at skal bruge senere. Så har jeg bunden af mit rør herover. I det tilfælde her, der har vi valgt at på skitsen her at lave den 40 mm op. På jeres opgave, der er den jo selvfølgelig længere den her, så den deler vi lige med nogle streger her. Sådan så man kan se, at det her det er kun en udfoldning af det skrå stykke, men i jeres opgave er røret 150 mm. Så kan vi tegne over her. Så kan vi tegne vores B-mål på. Det regner vi ud heroppe, og det var 44 mm. Det vil sige, at
fra mit hjørne herover. Sætter jeg 44 mm af, træner ned her. Jeg markerer det lige herude med det samme. Så ved jeg fra det punkt og ned til mit nulpunkt her, der får jeg de 30 grader. Så markerer jeg lige bunden herude. Og så markerer jeg toppen heroppe også. Det vil sige, at mit B-mål er 44, blev vi enige om, og boksen hernede, den er 40. Det vil sige, at vores udfoldning på det rør her, det bliver 84 mm til at starte med, inden vi lægger tillæggene til. Nu viste jeg heroppe, at vi har samlingen på den side her, på den høje side. Den markerer jeg hernede igen. Og det samme gør jeg på min 12-deling hernede. Når jeg ved, at prikken er her, samlingen er der, så starter jeg altid med mit et-tal her. 2, 3, og vi har 4 i midten, 5, 6 og 7 herover. Så tæller jeg ned igen, fordi det punkt og det punkt, de er ens, bare på hver sin side af røret. Så har vi 12 punkter hele vejen rundt, som vi kan føre op. Etteren, den kommer selvfølgelig af sig selv, det er yderkanten af røret. 2 og 2, de skulle gerne være ude fra hinanden. Jeg fører dem lidt længere op, fordi jeg ved, at jeg skal have et loddetillæg på. Nøjes med at tegne med tynde streger, hjælpestreger inde i boksen her. Det næste jeg vil tegne på, det er vores loddetillæg. Som jeg viste tidligere, så havde vi 5 mm loddetillæg på den udvendige side. Der sætter jeg lige en prik heroppe. Og på den anden hånd, der har vi 2 mm, som skal være inde i røret. Så forbinder jeg de to punkter. Så har vi lavet vores loddetillæg her. På den nederste del vi skal lave, der er det faktisk kun fra det punkt her og til vi har et skæringspunkt her, at vi skal bruge loddetillægget. På den øverste del, der kommer senere, der skal vi bruge loddetillægget. Det ligger indvendigt her, så det er på rør på den øverste del. Nu vil jeg føre min bundlinje herover. Vores tilskæringsmål det var 2,49. Jeg starter med at tegne vores delemål, fordi det er vigtigt at få 12-delingen på, så man ikke får lavet 12-inddelt inklusiv de 5 mm loddetillæg. Så jeg starter med at tegne vores delemål 2,44 hen.
tegner den her over til højre i en stiplet, fordi jeg ved, det er ikke en yderkant, det er et loddetillæg, der ligger derovre, så den stipler jeg ned af der. Nu har vi vores tilskæringsmål uden loddetillægget her, det vil sige, eller delemålet har vi her. Den skal vi have delt op i 12 lige store stykker. Nu kan jeg se, at den her den er så stor, så der vil jeg bruge 30 cm, dele det med 12. Det giver 2,5. Til det der skal jeg bruge en hjælpestreg. Det vil sige, at jeg har 30 heroppe, så skal jeg gerne fange den linje, der er hernede. Og den kommer cirka her. Så der laver jeg en hjælpestreg her. Jeg kan også vælge at forhøje den herop. Jeg ser, jeg kommer lidt ned og rammer det skruestykke hernede. Så på skæringslinjen er det over på de 30 der. Se. Og her. Så lige at lave den her lidt ned. De tynde streger her er selvfølgelig nogle, man kan viske ud bagefter, så derfor så let hånd som muligt. 0 punkt her og 30 heroppe. Markerer lige med en prik, 2,5, 5 og 7,5 og kører op efter her. Og 30 der. Så kan jeg tage min vinkel her lige og lave nogle tynde hjælpestreger herinde ude for hver prik. Så har jeg mine numre hernede, dem skriver jeg lige på herover også, så jeg er sikker på, hvad der er. Herude. Afstandene her er dem, jeg skal have ført herover. Det vil sige, de skæringspunkter, jeg har her, skal jeg have ført herover. Der er der meget rart at vide, hvad for nogen, der hører til hvad også. Så sætter jeg numre på også. Så kan jeg køre ned her og føre mine punkter herover. Det vil sige, at etteren, den skulle jo gerne passe med de yderste her, det gør den også, og overkant her. Så har jeg min nummer 2 skæringspunkt, har jeg her og her.
Det var selve 12-inddelingen uden løjetillægget. Nu vil jeg gerne have ført selve løjetillægget herover, indtil jeg har skæringspunktet her. Det vil jeg også have markeret herover. Og der er den øverste her, den er så de 5 mm højere. Husk at have dem med i begge sider. Den bliver selvfølgelig mindre og mindre. Og så har vi et cirka skæringspunkt her. Det fremkommer lidt. Så er jeg klar til at tegne op. Der bruger jeg min bløde lineal her. Alternativt kan man bruge en fast lineal også med kurver på. Man former linealen, så den følger, sådan vil jeg sige, her vil helst have, at det følger mindst en 3-4 punkter ad gangen. Så er det nemmest at styre. Så skal man være lidt omhyggelig. Så har jeg tegnet selve røret op, så vil jeg gerne have tegnet løjetillægget på. Vi skal have den der rettet lidt. Sådan. Og løjetillægget i den anden side. Så vil jeg gerne lige have tegnet kanterne op her til sidst. Så mangler jeg at tegne mit løjetillæg på. Jeg havde det i over siden, det er de 5 mm.
Så har jeg mit lodtillæg her, og jeg har mit lodtillæg ude i den side herude. Så mangler jeg at skrive vores hele tilskæringsmål på. Der ved jeg, at jeg har de 2,49. Det var vores omkreds, inklusive lodtillæg og rundetillæg. Så har jeg min højde her. Den vidste jeg ud fra tegningen før, at den er reelt 150, det vil sige herfra og hertil. Så der har jeg min 5 mm lodtillæg, jeg skal huske at lægge til. Så den reelle plade, jeg skal klippe ud, den har den højde her hele vejen igennem. Det vil sige, at den bliver 155. Så det er simpelthen mit tilskæringsmål. Det skriver jeg her, det er altid rart at have på tegningen. Så man kan gå ned og klippe pladen ud. Så er jeg klar til at gå i værkstedet.